Hej og velkommen til. Her finder du nogle forskellige lydværktøjer, nogle forskellige lydøvelser, som du kan bruge i løbet af din arbejdsdag til at gå ned og slappe af, så du kan få ny energi og fungere godt. Det er rigtig vigtigt, når du er travlt, at du husker at holde nogle små pauser, hvor du får restitueret og gjort dig klar til at arbejde igen. Jo mere du øver dig på det, jo lettere vil det være for dig at falde ned og fungere godt hele dagen. Altså sådan, at du ikke har de her formiddage, hvor du fungerer godt, og så en eftermiddag, hvor du rent faktisk bare arbejder i øst og vest, men i virkeligheden ikke for det forhold, du gerne vil. Det er en bedre forretning, det er mere ansvarligt, det er godt for din opgaveløsning, hvis du husker indimellem at holde nogle små restituerende pauser. De her pauser er fra 2 til 6 minutter, og du kan prøve en smagsprøve af en lydfil nedenunder. Rigtig god fornøjelse.